Du lytter til et P1-program. Filippinernes nye præsident lader narkomaner og kriminelle skyde i tusindvis, skælder Obama ud for ros af Donald Trump og bejler til Kina. So, you can go to hell. Mr. Obama, you can go to hell. Præsident Duterte var kontroversiel allerede før sit angreb på præsident Obama. Men angrebet på Obama blev så fulgt op af Dutertes besøg i Beijing, og hvad der lignede et filippinsk brud med sin gamle allierede USA. Så kom Dutertes samtale med Donald Trump i fredags, hvor Trump skal have rost præsidentens måde at bekæmpe kriminalitet og narko på, ved simpelthen at likvidere mulige skyldige. Duterte har overført sin nul-tolerance fra årene som populær borgmester i provinshovedstaden Davao til hele nationen, og det har kostet små 5.000 livet siden i sommer, dræbt af politi og dødspatruljer uden rettergang. Den slags bekymrer ikke Duterte. Der har opgivet det filippinske retssystem, kalder både paven og Obama for horeunger og FN's generalsekretær Ban Ki-moon for et fjols, når de kritiserer ham for brud på menneskerettighederne. Velkommen til Verden ifølge Gram. Om Filippinernes præsident Duterte, om hans land, om hans nul-tolerance over for narko og kriminelle, om hans samtale med Donald Trump, og om de omvæltninger, som både Duterte og Trump ser ud til at sende Fjernøsten ud i. Og bag Dutertes kontroversielle stil handler, for der handler han også om økonomisk vækst, om fredsforhandlinger med landets kommunistiske oprørsbevægelse. Einar Lyduk, studielektor i historie med en livslang kender af Filippinerne med tætte forbindelser til filippinske politikere, formand for en hjælpeorganisation, du er ovenikøbet filippinsk gift. Hvordan har det kunne lade sig gøre for en mand som Duterte at blive valgt til landets højeste embede? Der er jo mange forskellige faktorer, men en af dem er jo blandt andet valgsystemet. Der var valg derude den 9. maj, og det er der hver 6. år, og man sidder i en periode, og der var 5 kandidater. Og Duterte fik 38% af stemmerne. Nummer 2, Mar Rojas, som jo var den siddende præsidents foretrukken kandidat for det liberale parti, han fik 22%. Og det vil sige, at man har jo ikke valgt som i Frankrig en anden runde. Og det er jo tvivlsomt, om Duterte havde vundet, hvis man havde haft en anden runde. Men nu vandt han med de 38%, og det var selvfølgelig en stor sejr i forhold til de andre kandidater. Og interessant også, så den, der blev vicepræsident, det var Lenny Robredo fra det liberale parti, der havde siddet på præsidentmagten i de sidste 6 år. Og hun er jo lige gået af her i forgårs, blandt andet. Men, og det har jo sådan været nu de gennem sidste 3 valg, at præsidenten og vicepræsidenten er ikke kommet fra de samme partier. Der var jo 6 kandidater. Og jeg vil så sige, at det var et spørgsmål om forandring. Det var et forandringsspørgsmål. Filippinerne var så trætte af den korruption, også den her narkoudbredelse, der var i samfundet på alle mulige niveauer. Og det gjorde simpelthen, at man ville have forandring. Erik Møller Nielsen, global procesleder ved det finske logistikfirma Magseisai, jeg håber, jeg udtrykker det rigtigt, og vicepræsident for det nordiske handelskammer i Filippinerne. Erik Møller Nielsen, det lyder på nogle punkter, som om Filippinerne har valgt sin politiske outsider, før både briterne stemte Brexit og amerikanerne Trump. Hvordan er det gået indtil nu for Duterte? Ja, indtil nu må man sige, at han har travlt med at levere på sine valgløfter. Og det er rigtigt, som Einar sagde, han er en rigtig outsider. Han blev valgt på at være anderledes. Han kom ikke fra eliten, og man var grundigt træt af, som eliten havde hørt de sidste årtier. Indtil nu er han ikke nået så langt med sit 10-punkts socialøkonomiske program, som vi jo finder meget fornuftigt. Men det lykkedes ham i hvert fald at lave en stor forandring for almene filippinere på en del andre områder. Jeg kan nævne for eksempel et par stykker. Da han var i Kina, lykkedes det ham at få kineserne til at åbne op for filippinsk bananeksport til Kina igen. Den var lukket under voldgiftssagen for et par år siden. Det er trods alt vigtigt, specielt i Davao. Filippinerne er faktisk verdens næststørste bananeksportør. Dernæst rapporteres det, at den almene filippiner virkelig finder stilhed og ro og fred i gaden nu sammenlignet med før. Der er ikke nær den kriminalitet, og selvfølgelig er ikke de narkomaner, men der er en betydelig forandring på, skal vi sige, på gadeniveau. Han har rigtig travlt, han har mange ting, han skal følge op på, mange løse ender. Han har også for eksempel
en ting, som var vigtig for erhvervslivet. Han har fået betalt den lufthavn, som Frankfurt Airport konstruerede her for 10 år siden, som den forrige regering eksproprierede uden betaling, og som den sidste regering blev ved med at forhale betalinger for. Det har Duterte bare sørget for at blive betalt, så det var et vigtigt signal for erhvervslivet. Jan Top Christensen, Danmarks ambassadør i Filippinerne, det har du så været siden 2014, og du sidder sammen med Erik Nielsen på en link fra ambassaden i Manila. Duterte handler også om, og jeg ved, han er jo berømt og berygtet for sine likvideringer af narkomaner og kriminelle, men så handler han også om fredsforhandlinger med kommunisterne, forhandlinger, der ovenikøbet pågår i Oslo, efter voldelig kampagne i årtier. Lykkes det for ham at få skabt en fred med kommunisterne? Det er der betydelig optimisme omkring. Så sent som for 2 uger siden var den norske udenrigsminister på besøg med den norske kvinde, som er, skal vi sige, det daglige hovedforhandler og bringer parterne sammen. Og der blev refereret til de 2 runder af forhandlinger i Oslo. Den første sidst i august og den anden her hen i oktober. Og i øvrigt pegede på, at den tredje runde nok ikke vil være i Oslo, fordi de lokale filippinere her synes, det er lidt for koldt, så det bliver nok i Rom i stedet for. Men det generelle udkomme af den pressekonference, som blev afholdt her med den norske udenrigsminister og den filippinske udenrigsminister, var, at der var stor optimisme til, at man kunne nå frem til en egentlig aftale mellem de 2 parter, altså den filippinske regering og den kommunistiske guerillabevægelse, formodentlig inden for det første halvår i næste år. Og det vil være en game changer, en forandringsfaktor, ikke kun for de områder, som er præget og har været præget igennem næsten 50 år, vi taler om med guerillaaktiviteter, men også for Filippinerne i øvrigt. Det vil skabe ro på i områder, hvor man ikke tidligere har kunne investere. Så det kan få enorm betydning for Filippinerne at være med til og gøre det nemmere at lave den fattigdomsbekæmpelse, som Duterte også står for. Velkommen til Verden ifølge Gram, der i dag handler om Filippinerne, som allerede i sommer valgte deres version, eller før sommeren, deres version af anti-establishment-præsident. Og siden har Rodrigo Duterte sendt dønninger ud fra Manila. Troels Aagaard tegner et portræt af Duterte. Den 71-årige Rodrigo Duterte grundlagde sin politiske karriere på øen Mindanao i byen Davao. Han er uddannet jurist, men har aldrig været kendt for sine diplomatiske evner. Duterte var borgmester i Davao i 22 år, og han blev populær, fordi han satte hårdt ind over for kriminalitet og narkotika, så byen blev en af de mest sikre og fredelige i landet. Politiet fik simpelthen ordre til at dræbe kriminelle og narkomaner. Shoot and shoot him dead. Can I be more clearer than that? Som borgmester fik Duterte også tilnavnet afstrafferen af det amerikanske nyhedsmagasin Time, og det har han i høj grad også levet op til som præsident. Siden han overtog magten, er næsten 5.000 kriminelle og narkohandlere blevet dræbt, og Duterte er blevet endnu mere populær. Vi stopper ikke, før den sidste narkohandler har overgivet sig, sidder bag tremmer eller ligger i jorden, sagde Duterte i sin tiltrædelsestale som præsident. Han har truet med at lade 100.000 dræbe og bruge dem som fiskefoder. Problemet er dog, at kampagnen foregår uden rettergang og samme tider rammer uskyldige. Derfor bliver Duterte kritiseret fra andre lande, blandt andet USA, og så bliver Duterte vred. I am a president of a sovereign state, and we have long ceased to be a colony. I do not have any master except the Filipino people. Nobody but nobody. Jeg er præsident for en selvstændig nation. Vi er for længst holdt op med at være en koloni, så ingen skal fortælle mig, hvad jeg skal gøre, undtagen det filippinske folk. Og så kom fornærmelsen på Dutertes lokale sprog, hvor han kaldte Obama for en horeunge. Hvorefter Obama aflyste et planlagt møde med Duterte. Ja, Einar Lyduk, han blev præsident. Han vandt 6 millioner flere stemmer end modkandidaten. Han førte en valgkampagne som outsider. Hans tilhængere kom fra i høj grad fattigkvartererne, men vel også et stykke ind i middelklassen, og de var begejstrede. Hvorfor? Det er klart, at middelklassen var jo begejstret, fordi han ville bekæmpe kriminaliteten herunder omkring den her narkokrig. Og det er også rigtigt, at narko var et kæmpe problem i det filippinske samfund, og er det jo fortsat.
Jeg skal så lige korrigere, at de sidste tal, jeg så, det er vi oppe på 5.800 dræbte her. I de sidste par dage kom det tal frem. Men så har han jo også lovet, fordi det er jo interessant, at Duterte erklærer sig jo selv for socialist. Og hvis man ser på det parti, at han i øvrigt er formand for, så er det jo et parti, som er centrum venstre. Og der er det jo sådan, at i hans regering sidder der faktisk fremtrædende kommunister. Landbrugsministerposten, socialministerposten er besat af folk, som er erklærede kommunister. Så når Jan Top før taler om de her forhandlinger, så er det jo rigtigt, at den borgerkrig har jo stået på siden 66-67, ja. Da man lavede det, der hed New People's Army, og Kommunistpartiet i Filippinerne, som var meget maoistisk inspireret. Man havde sådan en paraplyorganisation, som hed Nationaldemokratisk Front. Alle de tre organisationer forhandler nu i Oslo. Og det vil sige, at man har jo forhandlet i oktober, og mødes her igen i januar. Måske bliver det Rom, ja. Og det er også sådan, at selvom der er bump på vejen, og selvom nu efter man begravede Marcos igen, så har de jo... Den gamle diktator. Ja, den gamle diktator. Som nu er blevet tilbage som han, lig, som ære til æreværdighed. Præcis. Han sad jo som diktator fra 72 til 86, ja. Hvor der var en folkeoprejsning. Så døde han i 89 på Hawaii, og så har han været begravet op nordpå. Han er lige blevet genbegravet, og det har skabt en masse tumult derude, kan vi tage fat på bagefter. Men der er det jo sådan, at... Hvor var det, vi kom fra? Jo, vi kom fra omkring med forhandlingerne. Ja, at, men også hvorfor han er så populær, som han er. Det er jo fordi, at han har lovet forandringerne, og han har lovet, at der skal fremgang i Filippinerne. Og det er jo interessant, at de har lavet en plan, der hedder, at fattigdom er afskaffet i Filippinerne i 2040. Og det er jo sådan set et mål, de har sat sig. Mm. De kalder det for en meget ambitiøs plan. Der skulle man have kunne udrydde fattigdom i Filippinerne. I dag regner vi med, at cirka 25% af befolkningen ligger under fattigdomsgrænsen. Men der er jo en kæmpe vækst derude, det er jo rigtigt. Men de der forhandlinger for at afslutte det, det er jo sådan, at selvom der er bump på vejen, selvom at man kritiserer hinanden, så tror jeg, at begge parter er enige om, at man er nødsaget til at få lavet en fredsløsning på en eller anden façon. Og det vender vi tilbage til. Erik Møller Nielsen, en af hans allierede kaldte ham en tough guy, og sagt, at det er både hans styrke, men det er også hans svaghed, fordi tough guys kan komme over. Du har været sammen med ham. Hvordan oplever du ham, Duterte? Ja, det var en enkelt gang i 2012 i Davao på hans borgmesterkontor. Han blev den samme snak, det var de samme trusler, hvis der var nogen, der ville lave det, man kalder open pit minedrift i Davao. Altså åbne miner? Åbne miner, hvor man ødelægger landskabet frem for ansvarlig minedrift. Det var den samme snak, og dermed kan man sige, at dem, der har valgt ham ind og stemt ham ind, har bestemt fået, hvad de regnede med. Han er ikke forandret, efter han blev præsident. Jeg tror, at det her er en periode, hvor han sætter sig i respekt, fordi mange respekterer kun, at der sættes hårdt mod hårdt. Og så er han også blevet utrolig populær, fordi han er sådan en alfaderlig skikkelse, der også grunder sin alder, og herude er der respekt for alder. Som tager sig af forskellige problemer og tager sig af folk. Og dernæst så har han også humor. Vi så det allerede under hans indsættelsestale, hvor han er tilladt en forberedte tale på engelsk væk, og så sagde et par ting på lokaldialekt og fik folk til at le osv. Han er meget uhøjtidelig. Han fremtræder som en mand af folket, og det samme med hans påklædning osv. Og det kan man rigtig godt lide her. Og vi skal ikke glemme, at det er jo faktisk dem, der var lidt i underkanten af samfundet, som har stemt ham ind. Ja. Men Erik Møller Nielsen, hvordan, altså hans sprog er jo så blomstrende, og så, lad mig kalde det interessant, at selv hans præsidentielle talsmand har bedt medierne om at bruge lidt fantasi, når de udlægger, hvad det egentlig er, han siger. Det han siger, og måden han siger det på, er det nøje planlagt? Er det del af et image, eller er det fordi han er sådan? Jeg tror, han er sådan. Det er jo således, han også har opført sig i Davao. Og måske er det på sin plads at lave en analogi med Trump. De er blevet sammenlignet før på flere forskellige områder, men om Trump har man jo sagt, at modstanderne af Trump tog ham bogstaveligt, men ikke alvorligt. Hvorimod hans tilhængere tog ham alvorligt, men ikke bogstaveligt. Og det samme kan man jo faktisk sige om Trump. Om Duterte. En ting er, hvad han siger, og noget andet er, hvad han gør. Og nu har vi set flere eksempler over de sidste måneder på, at han er kommet med udtalelser, som senere er blevet bortforklaret, eller hvor der ikke har været handlinger bag. Jan Top Christensen,
Hvordan går hans jagt så på kriminelle, på narkomaner og så videre? Er det noget, hvad skal vi sige, medierne gør mere ud af, end virkeligheden er, at vi hørte Ejner Lyduk for et øjeblik siden sige, at tallet nu er på 5.800? Eller er det virkelig noget, som rammer hver eneste dag i det filippinske samfund? Jeg vil sige, at det er noget, vi hører om hver dag i de filippinske medier. Og vi får nogle tal, det seneste, som Ejner Lyduk siger, 5.800, og det gør så op på, at godt 2.000 formodentlig i forbindelse med politiets arrestationer af angiveligt kriminelle narkofolk, og resten i, skal vi sige, indbyrdes kampe dem imellem. Og det er selvfølgelig svært for os udenforstående at vide, hvad der er op og ned i den sammenhæng. Men vi hører om det hver dag, og jeg snakker med folk om det, omkring mig, med min lokale stab, med folk, jeg er til middag med og til frokost med og mødes i forskellige sammenhæng. Og det interessante for os, for at forstå, hvad der sker her, det er jo, at der er fortsat en meget bred opbakning. Ved den seneste meningsmåling var det 75%, der bakkede op om Dutertes politik, og det er jo inklusive den her politik. Det folk siger til mig, de får ud af det, det er sikkerhed i dagligdagen. Man kan sidde i den lokale bus på vej til arbejde med sin mobiltelefon fremme nu. Middelklassen får den sikkerhed. De fattige, de har klare løfter om en forbedret situation. Som sagt, så vil han lave betydelig fattigdomsbekæmpelse de kommende år, og har en ambition om, mens han er præsident, at få den ned på en 15-16% fra de nuværende 25%, der lever under fattigdomsgrænsen. Og du kan sige, at i forbindelse med på det økonomiske område, det som forretningsfolk måske ser, de fleste i hvert fald ser, det er, at han er med til at få endnu mere vækst med Filippinerne ved en åbning af økonomien udadtil, som i øvrigt også kan komme de udenlandske investeringer til gode her, og kæmpestore infrastrukturprojekter. Du kan sige, at på den måde ligner han jo måske også Trump med hensyn til politik, i hvert fald på det område, mens han jo ikke med hensyn til fattigdomsbekæmpelse ligner Trump, eller med hensyn til åbningen af økonomien. På den måde adskiller det sig jo substantielt. Ja. Men jeg kan sige, at hans popularitet er stadigvæk meget høj, på trods af de tal, vi får løbende i medierne her. Ja. Ejner Lyduk, i september, der vidnede et af medlemmerne af de her dødsgrupper fra Davao i senatet i Manila. Edgar Matobato, han sagde blandt andet, lad os lige høre, hvad han sagde. Sobra na sila sa umuutos na pumapatay. Hindi namin nalalaman kung sinong pangalan. Bigla lang tinatawag kami, pinapapatay sa amin. Parang nakukonsensya na din ako. Og nu er der jo mange, der forstår det, men han siger, det jeg siger til dem her, er, at Duterte, de har beordret os til at dræbe. Vi kender ikke engang navnene på ofrene. De ringer bare til os og siger, at vi skal slå en eller anden ihjel. Min samvittighed nager mig. Der er masser af drab i Davao. Ejner Lyduk, har det ikke gjort noget indtryk, at folk stiller sig frem fra disse grupperinger, disse dødspatruljer og politiet, og siger, det er det blandt andet, Duterte har beordret os til at gøre? Nu skal det siges, der kører jo høringer i kongressen stort set hver uge, og der har været mange interessante høringer. Den, du omtaler der, jeg vil sige, det var ikke det mest troværdige vidne, og han er også blevet blandt andet kritiseret meget for, om han nu også havde været med de her death squads i 90'erne. Og der har også været en masse andre rygter fremme omkring, hvordan Duterte skulle have ombragt modstander af hans styre så sent som ved sidste valg i 2010, og en kendt radiojournalist osv. osv. Men altså, man har ikke rigtig kunne finde den der smoking gun. Og der har været andre, synes jeg, høringer, som har været mere interessante, og han er ligesom blevet afvist som et hovedvidne. Men jeg vil så godt tilføje omkring, når vi snakker om de her mange killings, at jeg så en interessant artikel, som viser, at Shabu, det er jo det her syntetiske stof, som man har fremstillet, og de har haft store laboratorier derude. Til narkotika. Narkotika. Og det koster nu 40.000 pesos for et gram.
hvor det bare for 3-4 måneder siden kostede 3.500. Altså det er 12-15 dobbelt priserne. Så man kan sige, det har vel en effekt omkring det her. Så synes jeg også, det er interessant at se, at jeg snakkede med en kongresmand. Jeg skal nok lade være med at navngive her i august og i juli. Og han fortalte mig, jamen altså retsvæsenet i Filippinerne er så gennemsyret af korruption, så i gennemsnit tager en sag 7-8 år. Så man kan sige, dilemmaet for Duterte, jeg tager selvfølgelig kraftig afstand for de her krænkelser af menneskerettighederne, men altså systemet er jo så korrupt, så hvis man skulle lave almindelige retsprocesser, så vil man ikke kunne gøre op med de her narkogangster. Og vi har jo set de lister, der er kommet, at det går jo højt, højt op på øverste politiske niveau. Det er jo generaler, det er borgmestre osv. Duterte har jo offentliggjort nogle lister over, hvem der er involveret, og der kører også nogle høringer i den sammenhæng, som jo viser sig, hvordan at det filippinske samfund har været gennemsyret af narkotika, og det har været et kæmpe problem. Så et eller andet må man jo gøre, og retssystemet kan ikke bruges til ret meget i den der sammenhæng. Men til allersidst, det er alvorligt, så synes jeg jo, at nu har FN's envoy, David Schaffer, har lige sammenlignet det med Pol Pot-regimet. Og jeg kan også og forstå... Og det skal forlytte altså det gamle demokratiske Kambodja, hvor mellem 1 og 2 millioner khmerer blev slået ihjel. Præcis. Jeg synes, det er jo måske at gå lidt langt. Det er at gå langt, kan man sige, ikke? Men man kan jo så spørge, altså, fordi diskussionerne kører også i Filippinerne, når man sammenligner med, for eksempel militæret bliver sat ind i Mexico de sidste 10 år. Der var jo også Thaksin i Thailand, som prøvede også med den hensyn til ministerpræsident i at udrydde narko og så videre. Ja. Og det har jo ikke rigtig hjulpet. Og problemet er jo, at der sidder jo 600-700.000 mennesker i Filippinerne nu, som skal på noget afvænding. Man er begyndt nu at så lave nogle af de her rehabs, altså hvor man så kan komme ind og blive afvændet. Men det koster jo penge og eksperter og uddannede folk og så videre, så videre. Så det er en meget, meget lang march. Erik Møller Nielsen, hvis nu man ser bort fra hans udrensning af kriminelle, narkomaner, narkosælgere osv., og måden han gør det på, hvad er det så, Duterte er i gang med at gøre op med i det Filippinerne, vi har kendt, i det omfang, vi har kendt ret meget til Filippinerne? Han er efter min mening i gang med at gøre op med et ret feudalt samfund. Det siges jo populært, at hvis man samler de 50 vigtigste familier i Filippinerne, så har man stort set hovedparten af alle politikere og erhvervsliv og det hele samlet på et sted. Det er en gennemgribende omrokering af samfundet, han er i gang med. Og hvis man kigger på hans 10-punktsprogram, så er det bestemt fornuftige ting, som for eksempel en gennemgribende skattereform, både personskatter og firmaskat, og ting, som landet har virkelig hårdt brug for, og som kan yderligere sætte skub i økonomien. Så jeg tror, det er, han skal have en rum tid endnu, men så begynder vi at se de positive ting. Han kalder sig revolutionær. Hvad betyder det i denne her sammenhæng? Det betyder, at han ikke kommer fra eliten. Han skylder ikke nogen tjenester, kan man sige, for at være kommet, hvor han er. Desuden er den første præsident fra Mindanao, så... Og det er den store sydlige ø, der er præget af voldsomme uroligheder. Ja, hvor der er kæmpe potentiale, specielt for landbrugseksport. Præsidenter plejer at komme fra hovedøen, fra Luzon, hvor Manila ligger. Og det er det, han har slået på også i kampagnen, at han er anderledes. Og at han tør gå op imod kirken også, for eksempel, som efter nogens mening har haft alt for meget politisk magt igennem 54 år. Den tidligere præsident af Kina investerede meget politisk kapital i at få en lov igennem om reform, om seksualoplysning i skolerne, om uddeling af prævention til de fattige osv., men den fik den katolske kirke sat en stopper for. Så den er endnu ikke rigtig indført, og den vil Duterte gerne have indført. Det er faktisk et af hans 10 punkter. Og det kan gøre noget for at begrænse vores 2% befolkningstilvækst, og dermed nogle af den fattigdom, som stadigvæk forekommer udsagt. Og til nye lyttere, det er Verden i Følgegram, I lytter til i dag om Filippinerne med den kontroversielle præsident Duterte, der lader narkomaner og kriminelle likvidere, men samtidig har et meget omfattende program for udvikling af Filippinerne. Mine gæster er Erik Møller Nielsen, global procesleder i det filippinske firma Magsaysay, der beskæftiger sig med logistik og outsourcing,
Du har været landeschef for Mærsk i Filippinerne, og du er vicepræsident for det nordiske handelskammer og har boet der i 12 år. Jan Top Christensen, Danmarks ambassadør i Filippinerne, hvor du har været siden 2014. Vi åbnede ambassaden igen i 2015, efter at den blev lukket i 2002. Og du er sammen med Erik Møller Nielsen med på et link fra ambassaden i Manila. Og her i studiet i København sidder jeg med Einar Lyduk, studielektor og en kender af Filippinerne helt tilbage fra studietiden. Du har tætte kontakter, også til filippinske politikere. Du kommer der meget. Du har startet en hjælpeorganisation, der arbejder i Filippinerne. Du er formand for den i dag, og så er du filippinsk gift. Der er langt fra Danmark til Filippinerne i mere end en forstand. Det er ikke et land, der har haft større dansk bevågenhed i mange, mange år. Som sagt blev ambassaden lukket derude i 2002 og først åbnet igen lige ind i 2015. Så her kommer nogle helt basale fakta om landet og dets befolkning, Troels Aagaard. Invest in the Philippines. Invester i Filippinerne, lyder det i denne reklamevideo. Her kan du grave efter guld. Filippinerne er den hurtigst voksende økonomi i Sydøstasien. I år og næste år man forventer vækst på omkring 7%. De faktiske forhold viser, at der er bund i tallene, fortsætter reklamen. If you look at the data, there is a good reason to think that this is not just some crazy optimism. Filippinerne ligger 8.000 km fra Danmark i havet mellem Stillehavet og det sydkinesiske hav mellem Japan og Indonesien. Landet består af 7.000 øer, klimaet er tropisk, 90% af befolkningen er katolikker efter 333 år som spansk koloni. Befolkningen er vokset fra 20 millioner siden selvstændigheden i 1946 til nu mere end 100 millioner, og mange taler engelsk. Når den filippinske økonomi vokser så hurtigt, skyldes det i høj grad en hastigt voksende middelklasse, som har fundet en plads i den globaliserede produktionskæde inden for IT og elektronikindustrien. Næsten en million filippinere er ansat i callcenter for eksempel, som betjener og arbejder for amerikanske virksomheder. The stock market has been going up. The Philippine stock market is up double digit percentages. Welcome to a call center in the Philippines, the new destination for global outsourcing. Ja, Jan Top Christensen, for 25 år siden, der var du leder af en flygtningelejr i Filippinerne. Hvad var det for et land dengang? Det var et meget andet land. Det var et land, der lige var kommet ud af 14 års diktatur under Marcos, hvor i 86 han blev smidt ud af landet ved en folkelig opstand, kan man sige. Og måtte flygte til USA, hjulpet af USA ud af landet. Og Kori Aquino kom til i 86. Jeg ankom til landet i 87 og oplevede de første urolige år der, hvor der var, jeg ved ikke sige, det var hver anden dag, der var kupforsøg fra hærens side, men det var rimelig ofte, så det var en urolig og usikker tid på mange ledere kanter, økonomisk, politisk og sikkerhedsmæssigt. Og det land, jeg nu ser, det har ændret sig i fantastisk positiv retning. Der er mange flere, der er kommet ud af fattigdommen, selvom der stadigvæk er alt for mange ned i fattigdommen. Bare et konkret eksempel på udviklingen siden jeg var der fra 87 til 90, det er, at den provins, hvor jeg var i, er den provins hovedstad, Puerto Princesa på Palawan, som i dag besøges meget også af danske turister, der var et fly om dagen. I dag er der 22 fly om dagen. Det siger noget om den økonomiske udvikling, der er sket i løbet af godt 25 år. Og det er jo godt for den brede befolkning i Filippinerne. Og vi ser heldigvis også flere og flere komme ind i, skal vi sige, i middelklassen og få et anstændigt liv, så de kan give deres børn en anstændig skolegang og anstændige livsvilkår. Men der er stadigvæk langt at gå. Ja, Einar Lyduk, som Jan Top siger, der er stadig langt at gå. I 50'erne var Filippinerne det måske mest velstående land i Fjernøsten sammen med Japan, og i dag lever en ganske betragtelig del af befolkningen under fattigdomsgrænsen, typisk ude på landet. Hvorfor er det gået sådan? Jeg vil egentlig godt starte med, når vi hører før, der var 20 millioner ved uafhængigheden, og det er jo meget interessant, at da man bliver uafhængig i 46 fra USA, at der har man det, der hedder Belt Trade Act,
som jo blandt andet gør, at amerikanerne får samme rettigheder i Filippinerne til at eje jord, investere. Ja. Så når man også ser på Duterte sådan anti-USA-holdninger, så hænger det også sammen med den historiske situation. Og så er det jo rigtigt, så sker der en voldsom befolkningsvækst, og du har fuldstændig ret i, 1960 er Filippinerne lige efter Japan. Ja. Omkring BNP. Ja. Og der kan vi se, at vi giver 2 pesos for $1. I dag er det næsten 50 for $1. Ja. Og der er jo sket en udvikling, så når Jan Top taler om 90'erne, altså der sker jo noget fra omkring 70, hvor blandt andet, at vi får den her militære undtagelsestilstand og diktaturet under Marcos, ja. Hvor man så blandt andet lader militæret styre økonomien, og det går helt galt. Ja. Og der er det så, at vi har, altså at økonomien bliver styret helt forkert. Vi har en voldsom befolkningstilvækst. Kirken, som Erik også var inde på, var jo den største jordejer og sad og bremsede udvikling. Det var jo også det her feudale samfund, som Erik var inde på. Jeg så en undersøgelse, meget interessant, som jo viser, en der hedder Ronald Mendoza på Fordham University, har lavet en undersøgelse omkring dynastier. Mm-hmm. Det viser sig, at i USA, der er det 6%. I Filippinerne er det 70%. Så de 50 familier, Erik talte om, ja. Det er rigtigt, og der er faktisk sket en vækst på 15% inden for de sidste 10 år. Så det er de samme familier, som sidder på magten. Og det er også derfor, man er nødt til at få decentraliseret det. Men kan Duterte det? Ja, det er jo det store spørgsmål, fordi det er jo så gennemsyret af de her ting, så om man kan det. Lige for at gøre den anden meget hurtigt færdig, så er det jo også et spørgsmål om, at man har aldrig lavet en rigtig jordreform i Filippinerne. Nej. Man har forsøgt i sin tid, da USA lavede i 1904, Marcos forsøgte, stadigvæk i dag, så er jorden på ganske få hænder. Ja. Man kan eje 5 hektar, og så kan hvert familiemedlem over 18 år kan have 3 hektar. Og hvis man har 6-8 børn, så kan man selv regne ud, hvor store de her områder de er. Og det vil sige, at vi har stadigvæk mange jordløse bønder, og vi har stadigvæk det med kapitalformidling osv. Det er blevet bedre, men der er masser af muligheder. Så når vi før har talt om Dutertes økonomiske program, er det blandt andet noget med at udvikle landbrugssektoren, større landbrugsproduktion osv. osv. Og det er helt fornuftigt at kunne gøre de der ting. Så det er vel hovedårsagerne, neokolonialt, feudalt, som man skal gøre op med, og så ligesom få Filippinerne ind i det 21. århundrede. Og det sker jo også mange steder. Altså byggeaktiviteten i Manila og de store byer er ganske enorm. Det minder jo om Tyskland i 90'erne, ja. Simpelthen efter genforeningen. Erik Møller Nielsen, og så har det filippinske erhvervsliv, vi oplever en vækst i Filippinerne i øjeblikket på omkring de 7%. Der er enorme indtægtskilder, der er IT, der er elektronikken. Så er der også alle de midler, som filippinere i udlandet, og der bor flere millioner, sender hjem. Hvordan vil du beskrive den filippinske økonomi i dag? Fordi du har været med i mange år. Den filippinske økonomi er meget forbrugsorienteret. 2/3 af økonomien er baseret på indrigsforbrug. Og det er igen understøttet af overførsler fra filippinere, der bor i udlandet. I øjeblikket andrager det ca. 25-26 milliarder dollars årligt, som filippinere sender hjem officielt via banksystemer og andre overførselsfirmaer. Så det er ganske betydeligt. Det er en tiende del af alle husholdninger, som modtager indtægter på den måde. Til skolegang, til at hjælpe dem lidt ud af fattigdom. Så det ses stadigvæk som en gevinst, hvis det kan lykkes at få en fra familien sendt ud, som det man kalder OFW, Overseas Foreign Worker. Ja. Man håber jo nu, at Duterte kan blive ligesom genskabe på national plan, det han har gjort i Davao, hvor han virkelig har gjort det nemmere for erhvervslivet. For eksempel ved kampagner for flere år siden at sige, at det skal kun tage 3 dage maksimum at få en tilladelse til at åbne et firma eller starte en fabrik eller noget. Hvis det tog mere end 3 dage, skulle man personligt mødes op hos Duterte for at forklare, hvorfor det tog så lang tid. Og det var der ikke mange, der havde lyst til. Resultatet af mange års erhvervsfrem i Davao var, at i 2014 voksede økonomien i Davao 9,4%. Og det var der, han var borgmester? Det var der, han var borgmester? Det der, han var borgmester. Ja, interessant nok, så er han jo netop ud af et dynasti. Hans far Vicente var borgmester og senere guvernør i Davao. Så var Duterte Rodrigo borgmester i næsten 22 år.
nu er det hans datter, og så hans søn som viceborgmester. Så der er jo ikke mange, der egentlig tør stille op som borgmesterkandidat mod et Duterte navn. Men lad det nu være. Der er i hvert fald, han har i hvert fald kørt bevar med hård hånd. For eksempel er der totalt forbud mod rygning på offentlige steder, forbud mod fyrværkeri. Der er 30 og 50 km fartbegrænsning i byen, og det opholder, det håndhæves osv. Der er skabt ordnede forhold, der er udgangsforbud for mindreårige efter midnat og så videre. Og der er en del, der håber, at han kan ligesom indføre noget af den disciplin på nationalt plan. Så der er faktisk netop rygeforbud på offentlige steder er på vej gennem kongressen nu. Ligesom i øvrigt også et forslag om at genindføre dødsstraf. Men der er mange ting, der bliver ligesom ratificeret nu på nationalt plan. Men en af de ting, han har brug for, Erik Møller Nielsen, det er jo udenlandske investeringer. Og det er blandt investeringer til større infrastrukturprojekter osv. Han fik 24 milliarder med hjem fra Kina, han har fået 19 milliarder med hjem fra Japan osv. Er det der, han for alvor, hvis vi taler økonomi og job osv., er det der, han kommer til at sætte et aftryk? Hvis han kan overbevise udenlandske investorer om, at reglerne stadigvæk er de samme, eller er, hvad skal jeg sige, forudsigelige, og at retssystemet i tilfælde af tvister også virker, så kan det bestemt lykkes at få flere investeringer fra udlandet. Vi ligger jo ganske lavt i forhold til landene omkring os, selvom investeringsniveauet i år er pænt og kommer over sidste års niveau. Men der er bestemt mulighed for langt mere, og der er bestemt også mulighed for at åbne for eksempel endnu et ben for økonomien, som er minedrift. Det ærger mig personligt at se, at han nærmest får det lukket ned, fordi det er et af de rigeste lande i verden med hensyn til mineralforekomster. Men det ligger alt sammen i jorden endnu, og det har meget at gøre med kirkens modstand tidligere. Noget af det, Duterte prøver at gøre, det er måske på en lidt utraditionel måde, det er altså, for at sige det mildt, at stabilisere landet og videreudvikle den filippinske økonomi og skaffe investeringer, som vi netop har hørt om. Med til det, der hører hans forsøg på at lukke de to store konflikter i landet ned. De væbnede konflikter med både det kommunistiske parti og så den muslimske oprørsbevægelse på den store sydlige ø Mindanao. Lad os tage konflikten med kommunisterne først, hvor Norge jo spiller en betydelig rolle, Jan Torp Christensen. Der er forhandlinger i gang. Du var selv inde på tidligere, at den norske udenrigsminister var i Manila i forrige uge. Fører de forhandlinger til noget? Fordi der lader til, at der er en god atmosfære. Det lader til, at de taler godt sammen, de to delegationer. Der er ingen tvivl om, at i forhold til forhandlinger, fredsforhandlinger med kommunisterne, der er betydelig optimisme på begge sider. Både hos nordmændene, som er forhandlingsformidlere, men også hos regeringen her, den filippinske udenrigsminister deltog i det møde, som jeg omtalte, hvor også norske udenrigsminister steder begge udtrykte betydelig optimisme til, at der ville komme en egentlig fredsordning i starten af 2017, eller maksimalt halvt hen i det år. Der er allerede indgået det, de kalder ensidige våbenhviler, således at der ikke kæmpes ude i terrænen, og det i sig selv heldigvis sparer jo en masse liv ude i provinserne, hvor der ellers løbende har været kampe mellem den filippinske hær og guerillaaktiviteterne. Så ja, der er meget stor optimisme med hensyn til, at det vil kunne lade sig gøre. Selvom det understreges, at det bliver en bumpy road, der vil være en række spørgsmål, som ikke nødvendigvis er så lette at løse. Herunder blandt andet, når man kigger på, hvad kommunisterne kræver fra deres side i forhandlingerne, så er det blandt andet, at aftalerne med amerikanerne med militært samarbejde skal ophøre. Mm. Det kan vi vende tilbage til. Jeg tror personligt ikke, det kommer til, at de kan blive justeret, men der tales også om fra kommunisternes side at lave en egentlig, det de kalder en national industrialiseringspolitik, og det smager jo temmelig meget af nationalisering af virksomheder. Det kommer ikke til at blive gennemført i det her land, der i den grad er præget af den private sektor. Men det er som sagt også forhandlingsudspil fra kommunisternes side. Der synes at være fra begge sider en meget stærk vilje til, at det skal kunne lade sig gøre nu. Man kan sige, at Duterte personligt har investeret en meget stor
politisk kapital i, at det skal kunne lade sig gøre. Han har blandt andet i forbindelse med forhandlingerne frigivet en række kommunister, højt placerede kommunister, der har siddet fængslet igennem mange år, og derved jo vist sin gode vilje. Den anden fredsproces, som du antydede, der var, det var det i forhold til muslimerne. Ja. Det er jo en konsekvens af, at muslimerne kom til Filippinerne før katolikkerne. Skal vi ikke glemme, de var her 150 til 200 år før, at der kom katolikker til landet, og de er i dag mest koncentreret i det sydlige Mindanao og øerne yderligere sydpå. Omkring 5 millioner mennesker er muslimer i landet. Det er et svar til 5% af landets befolkning. Der har gennem mange år været forskellige forsøg på at finde løsninger, også med hensyn til autonomi eller med hensyn til en form for regional selvstændighed. Nogle af de, der har været mange bevægelser, så det kan være lidt kompliceret at se på, hvad de forskellige kræver, men de realistiske af dem i dag søger løsninger inden for Filippinernes ramme. Der findes i dag to store guerillabevægelser, MILF og MNLF. Under den tidligere regering, Aquino-regeringen, var man faktisk nået meget langt med hensyn til at indgå en aftale, men den blev desværre kørt lidt af sporet på grund af en sikkerhedsepisode til sidst. Men der ligger sådan set nogle rammer der, som angiver, hvorledes der skulle være en form for autonomiløsning. Problemet der var blot, at der ikke samtidig blev forhandlet med den anden store muslimske guerillabevægelse, MNLF, som tidligere var inde i varmen. Den blev der indgået en aftale med i 90'erne, i 96 under den tidligere præsident Ramos. Men de var så ikke inde under den anden omgang, og hvis man skal have en varig fred med muslimerne, så skal begge de to store muslimske grupper, de skal være ombord. Og det ser jeg nu ud til, at det vil komme til at blive tilfældet. Der er indledt forhandlinger, og MILF-forhandlingerne er sponsoreret af Malaysia, mens MNLF-forhandlingerne er sponsoreret af Indonesien. Så, der er en forventning om, at det vil komme til at skride fremad. Fordi det er meget mere kompliceret, det her, end forhandlingerne med kommunisterne. Ja. Så må man forvente, at det her det kommer til at tage flere år at finde en løsning. Men der er fra begge sider, både fra regeringens side, Duterte-regeringens side, men også fra de to hovedgrupper, muslimske hovedgrupper, viste betydelig forhandlingsvilje, og der foregår i dag forhandlinger med begge parter. Ejner Lydug, her vi oplever altså, Duterte forsøger at stabilisere, dels på kriminalitet mod korruption, og der kan man diskutere måderne, og det bliver også gjort. Derefter forsøge at lægge låg på konflikt med kommunisterne, på lidt længere sigt også med diverse muslimske grupper ned. Og så samtidig så kaster han hele forholdet med USA op i luften. Og pludselig er der tvivl om, hvor det der gamle havde kærlighedsforhold mellem filippinerne og amerikanerne bevæger sig hen. Han tager til Kina, han skælder Obama ud, og han bejler til Kina. Hvorfor gør han det? Jeg tror, som vi har været inde på, at han ønsker jo at få kapital til Filippinerne og for at kunne modernisere og få de investeringer. Og det kræver jo så også blandt andet, at man skal have ændret forfatningen. Forfatningen er i dag sådan, at der skal være over 50% ansatte filippiner, og udlændinge kan kun eje 40%. Og det gør så blandt andet, at det har man diskuteret i mange, mange år derude, men man har også haft sådan en nationalistisk strømning, og det vil sige, at man skal ændre forfatningen. Og så skal det også til, hvis det kan lykkes det her, det er jo blandt andet, at man skal have en bedre infrastruktur, man skal have meget bedre IT-forbindelser, man skal også, som sagt, gøre noget ved korruptionen, man skal have gjort energien billigere, vi snakkede før om en skattereform, hvor det i dag er middelklassen, der betaler. Og så er det jo med USA det historiske forhold. Hvis man sådan meget kort skal sige, hvad der sker i den her proces, så sker der jo det, at USA har jo baser ind til 90, og det er så den kolde krig. Der er så et vulkanudbrud, Mount Pinatubo, og så er det, at USA trækker sig ud af Filippinerne. Så kommer de igen med en aftale, man laver i 12. Og den har de så det var haft den Obamas pivot til yes, Asia. Præcis. Hele hans til Asia. Lige præcis.
Og så har man jo haft fælles militærøvelser, og det har jo så kørt stort set upåklageligt, og det har selvfølgelig haft noget at gøre med rivalisering mellem Kina og USA i Asien. Men Ejner, så er det jo, så kommer de kinesiske tiltag i det sydkinesiske hav, ja, som jo i allerhøjeste grad går ud over Filippinerne. Har Duterte sat sig ned sammen med sin rådgiver og sagt, tag en strategisk vurdering og sagt, hør nu her, vi ved ikke, hvor længe amerikanerne bliver, vi ved ikke, hvor engageret de er, men vi ved, at kineserne hører til i vores baghave, og at de rent faktisk har taget en utrolig stor del af det sydkinesiske hav fra os. Nu kan vores fiskere ikke fiske i de områder mere, og det er jo helt afgørende for filippinsk økonomi. Derfor tager Duterte så til Beijing og sætter sig ned og forhandler jo en aftale igennem, således at filippinske fiskere igen kan fiske i områderne. Er det det, han forsøger? Det er det jo nok, men man skal jo sige, at det her område, Spratly Island, i det sydkinesiske hav, er jo meget diskuteret, og det er jo ikke kun filippinerne, som har krævet også, at de skal have en del af de her territorier. Det er også Vietnam, det er også Taiwan, flere andre lande. Og så er det rigtigt, der faldt den her dom i Haag, ja, og den gav jo blandt andet filippinerne ret i, med amerikansk hjælp havde man rejst den retssag, at det var ikke et sydkinesisk område, ikke kinesisk område. Kineserne har jo ikke ville bøje sig, og vi har jo set, hvordan de har bygget fæstninger op derude og har krigsskib og så videre. Så er det rigtigt, at da Duterte er i Kina, så kan filippinske fiskere igen fiske. Mm. Og han taler om at lave sådan et beskyttet område, og det er jo kæmpe, kæmpe, kæmpe område, 150 kvadratkilometer, og der skal man så ikke kunne fiske. Det skulle være sådan en slags biologisk område. Men, jeg så jo, at Yasao, som er den filippinske udenrigsminister, sagde her i sidste uge, at vi kommer ikke til at diskutere Haags beslutning i vores levetid. Og så spørgsmålet er, om man har solgt ud af, at man vandt faktisk sagen internationalt, og hvad der vil ske. Kineserne er jo meget tavse, og når Duterte taler om, at det bliver det her fredede område, så er kineserne jo tavse. Så spørgsmålet er, om det er sådan kinesisk tålmodighed, at man væbner sig ved det. Han har også sagt, Duterte, efter han var til APEC-møde i Lima her for 8 dage siden, så kom han jo hjem og sagde, jamen vi ændrer ikke vores forhold til USA, vi fastholder det. Han mødte jo også Putin over i Lima, ja, og der sagde han, at we became fast friends. Og jeg kan så forstå, at Yasao er i Moskva nu, og jeg kunne se filippinske aviser her til morgen, at han blandt andet prøver på, måske kan man lave en aftale om de her oversøiske filippinske arbejdere, kunne man lukke Rusland op til filippinsk arbejdskraft. Så det var klart, de forsøger mange, mange ting, så er det et spørgsmål om at skaffe en base til filippinsk arbejdskraft, er det et spørgsmål om, du var selv inde på 24 milliarder fra Kina, 18 af dem er lån, og det er så forretningsforbindelse og så lån. Russerne skal jo også til at forhandle med dem. I sidste uge, der ville Duterte forhandle eller handle med Nordkorea og Kina og så videre og så videre. Nu, efter han har talt med Trump, så er han jo igen ved at sige, jamen vi fastholder vores alliancer med USA. Jan Thorup Christen, hvordan sidder du som ambassadør og ser det, der foregår fra Dutertes side? Er det et forsøg på, fra Dutertes side, at bryde de traditionelle mønstre op, måden det har været på de sidste 20, 30 år, 40 år, og så sige, jeg går udelukkende efter, hvad der tjener filippinernes egne, blæs ved med de alliancer, vi har haft tidligere. Lidt à la Trump. Ja, der er nogen ligheder mellem de to herrer i deres, med deres, med hensyn til deres blomstrende sprog, men ellers er der nok også mange forskelle, som jeg var inde på tidligere. Det jeg ser Duterte gøre i øjeblikket, det er ikke, altså selvom han har været ude, da han var på besøg i Kina og sige, I want separation with the US, jeg vil have separation med USA, så blev der lynhurtigt, både af ham selv og hans vigtigste minister sagt, det var ikke det, han mente. Der er tale om at skabe mere rum omkring filippinerne i forhold til at have en, skal vi sige, lidt mere selvstændig udenrigspolitik. Og jeg vil sige, at filippinerne og Kina har jo sådan set ikke været så meget på kant med hinanden tidligere. Men der har dog været debatten omkring det sydkinesiske hav.
Ja, det blev et mere kantet forhold, da man fra Filippins side i 2012 forelagde for den internationale tribunal sagen om Kinas krav til det sydkinesiske hav. Og det skabte kanter i forhold til Kina, begrænsninger i kinesisk turisme til Filippinerne, begrænsninger i filippinsk eksport af landbrugsvarer til Filippinerne. Det, som jeg ser, at Duterte er i gang med, det er ikke at kaste vrag på filippinske rettigheder i det, og krav i det filippinske hav, men at skabe, skal vi sige, mere normaliserede relationer til Kina, samtidig med, at man faktisk ser ud til at køre videre med relationerne til USA, som Ejner lige var inde på, så har samtalen her i fredags med Trump jo indikeret, at man må forvente, at der også de militære samarbejdsaftaler, som har eksisteret gennem mange år, at de vil fortsætte. Der sker justeringer i forhold til det konkrete samarbejde. Det ved jeg ikke, det kan ikke udelukkes. Men jeg ser, at det, du tager dig i gang med at skabe, skal vi sige, flere kontakter internationalt, end måske en lidt for stor koncentration omkring USA. Og der tror jeg også, at de udtalelser, der er kommet i forhold til Rusland, skal ses i den sammenhæng. Jeg tror, at Duterte og hans regering er i gang med at afsøge muligheder for økonomisk samarbejde over en bredere front. Og man skal ikke glemme, at lige efter besøget i Kina var han i Japan, og der var kom en masse kontrakter ud af det også. Og det er alt sammen noget, der vil være med til at gavne den filippinske økonomi og gøre det muligt at lave en mere effektiv fattigdomsbekæmpelse i Filippinerne. Men jeg siger ikke bare lige for at gøre færdig, jeg ser ikke, at Duterte er i gang med at sige farvel til det meget langvarige samarbejde med amerikanerne. Jeg ser, der er tale om udvidet vennekredsen, kan man sige. Erik Møller Nielsen, vi nærmer os næsten den time, der er lige ved at være gået. Jeg har set, der er folk, der taler om, at filippinerne balancerer på kanten af en knivsæg. At det kan gå enten den rigtig gode vej, eller det kan gå den rigtig dårlige vej. Hvor ser du filippinerne bevæge sig hen, og vi skal være korte nu? Altså, det er stadigvæk et herligt sted at lave forretning, også for danske virksomheder. Vi har 40 danske datterselskaber her, der kommer hele tiden flere til, med masser af muligheder, stor befolkning og så videre. Men ja, selvfølgelig er der visse bekymringer omkring det, der sker lige nu. Jeg tror nok, at en af de større bekymringer er, at Duterte vil finde et eller andet påskud til at erklære undtagelsestilstand og tage sig lidt mere magt, end han allerede har. Men indtil videre er det altså, det er, som man siger, business as usual. Og vi ser, at det går den rigtige vej. Alle de firmaer, jeg kender fra udlandet, som er kommet her og laver forretning, laver god forretning og vil gerne udvide. Så det er sådan lidt af en uopdaget hemmelighed, og lad os endelig prøve at tiltrække mere udenlandske investering, også fra Danmark. Ejner Lødug, hvordan ser du filippinerne på knivsæggen bevæge sig hen, og du skal også være kort? Jeg tror, det er rigtigt, fordi vi har snakket om ASEAN, det er jo 10 lande med 650 millioner mennesker, og der laver man et indre marked 1. december sidste år, og omkring de her direkte investeringer, der får filippinerne kun 2-3% af pengene. De går især til Malaysia, Vietnam osv. Og det vil sige, hvis man kan vende det der, og jeg så også, at Standard Poor's sagde, at man vil ikke opgradere den filippinske peso, fordi der er for meget unpredictability. Altså Duterte, han svinger fra den ene til den anden side. Hvis man kan få ro over det, man kan få skabt den der konsensus, og man kan som sagt få ryddet op i korruption med videre, få løst de der mange strukturproblemer, så tror jeg, at de har en strålende fremtid. Men også det, selvom det koster på menneskerettighederne? Det ved vi ikke endnu, fordi at det fortsætter jo. Det fortsætter jo den her diskussion, og det er jo rigtigt, det presser også fra udlandet. Og der kommer jo de her fact-findings-missioner derud, og derfor så er det jo ikke afklaret det her, og det skal det heller ikke være. Det er et meget alvorligt problem. Det var Verden ifølge Gram for i dag. Tak til mine gæster, Ejner Lydug, Erik Møller Nielsen og Jan Top Christensen. Nina Storgård Albertsen og Troels Aagaard var med i redaktionen af dagens program, og Torsten Christiansen sendte vores ord ud til jer lyttere. Vi vil altid gerne have reaktioner, kommentarer eller forslag til nye programmer. Dem sender I til gram@dr.dk. I kan klikke ind på min Facebook-side, Steffen Gram, og skrive der, og hvis I vil høre andre programmer i rækken af Verden ifølge Gram, så klik ind på DR's app på P1. Find Verden ifølge Gram og det, I gerne vil høre. I næste uge sætter vi fokus på
Colombia, hvis præsident på søndag får og modtager Nobels fredspris. Det var Verden ifølge Gram. På genhør. Du kan finde alle P1-programmer på dr.dk/p1. Det giver mening.